i pyjamas, og trapperne er klar. Bananer i pyjamas, de løber ned i par. Bananer i pyjamas, på bamsejagt de tager. Men vi ved jo godt, de begge to er rigtig rar. Bananer i pyjamas, til både dag og nat. Bananer i pyjamas, ja de tager rigtig fat. Bananer i pyjamas, de synger og går med hat. Nej med dem, hvis livet er lidt kedeligt og flat. Goddag, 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 goddag. Jeg er Magnus. Hej, jeg er Amanda. Bonjour, jeg er Lulu. Dag, jeg er Ordentlighed. Jeg er B1, og jeg er B2. Vi siger på denne sang. I skal alle sammen ramme rigtigt med den der. I har 15 sekunder hver midt for øjnene til at få den sat, og så skal resten så ligesom guide højre, venstre, op, ned. Og Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, you touch my tra-la-la. Touch my tra-la-la.